velkommen til dette femte folkemøde. Velkommen til Allinge. Velkommen til Bornholm. 5 år, det er vel, hvad man kan kalde et jubilæum. Jeg ved godt, det er et lille bitte jubilæum, men sikkert et jubilæum. Bornholm, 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 du min dejlige ferie. Bornholm, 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 det er den herlige Østersø. I Bornholm, vi med fire så fremme, vi får sandelig til næste øjne. Så ja, der er udfordringer. Men det er også sådan i Danmark, at der er en hjælpende hånd. Vi skal kunne følge med, det siger sig selv, for ellers fungerer den integration ikke. Hverken for de mennesker, der kommer hertil, eller for lokalsamfundet. Og det er også derfor, at regeringen med Socialdemokraterne i spidsen har lavet den første stramning af asylreglerne i 12 år. Det er både ordentligt og rimeligt. Og samtidig har vi den ambition, at de mennesker, der kommer hertil, skal ikke blive klienter. Nej, de skal bidrage til det danske samfund på den ene eller anden måde. Uddannelse, dansk undervisning, arbejde, skal de ud og bidrage for den ydelse, de får. Det er Socialdemokraternes holdning, at den bedste vej til integration, det er, at man er ude i det danske samfund, står ved siden af os andre på en arbejdsplads. Den måde bliver man en del af samfundet. Venstre, de vil jo gerne give mig ansvaret for alle mulige ting. Og Venstre prøver at få det til at lyde som om, at det er at samtlige flygtninge, de er nærmest inviteret til Danmark, af mig. Og de har kastet så mange tal ind i debatten, at de selv har snublet grundigt over dem, og det er faktisk ikke noget særligt kønssyn. Hvad er det nu hvilket? Men virkeligheden er, at der ikke har været flere flygtninge i verden siden 2. verdenskrig. Krigen i Syrien, et Libyen, der er i opløsning. Og selvom jeg naturligvis har den største respekt for min politiske modstander og anerkender hans evner, så vil jeg alligevel tro, at fred i Syrien og stabilitet i Afrika, jeg selv for Lars Løkke, så er det en stor mundfuld. Og bundlinjen er, at der ville være kommet det samme antal asylansøgere til Danmark, hvis det havde været Lars Løkke Rasmussen, der havde været statsminister. Lars Løkke at bilde danskerne noget andet, end der er ingen, der tror på det. Danmark er et lille land, og vi kan løse de udfordringer, vi står overfor. Men det er også en opgave, hvor vi vil blive stærkere, hvis vi vil løse den i fællesskab. Og som jeg ser det, er der 2 partier, som bør gå forrest. Det er Socialdemokraterne og Venstre. Vi er forskellige partier, det kan man se. Men begge partier ved jo også godt, inderst inde, at udlændinge, de er ikke skyld i alle vores problemer. Lige så vel, som vi også kan se, at udlændinge nok ikke kan løse alle vores udfordringer. Og derfor var jeg meget klar i går, da jeg diskuterede med Lars Løkke. Er det ikke en god idé, hvis Venstre og Socialdemokraterne nu sætter os ned og finder fælles løsninger på det her område? Vi skal kunne følge med. Vi skal sætte krav om at gå op imod social dumping. Og Socialdemokraterne har vist, at vi er parate til at søge ind mod midten. Vi er ikke styret af den ene eller den anden fløj. Vi gør hver dag det, der er bedst for Danmark. Og hvis danskerne giver mig et nyt mandat som statsminister, så vil det være mit mål at nå en bred politisk aftale om dansk udlændingepolitik og asyl. Ønsker en sådan løsning.
findes ingen lette løsninger, men der findes løsninger. Og vi må og skal finde de løsninger i fællesskab. Lars Løkke Rasmussens reaktion, det var en klar afvisning. Og det her med at have en bred aftale, det er åbenbart ikke noget, han er interesseret i. Og enten så vil han ikke, det kan jo også være, at han ikke må. Danskerne forventer er, at vi er i stand til at lade være kun at råbe af hinanden, men vi er tværtimod i stand til at række hånden ud og finde fælles løsninger. Og jeg vil gerne i dag gentage mit tilbud til Lars Løkke Rasmussen. Kom til et forhandlingsbord. Jeg stiller mig gerne i spidsen for, at vi nu får ro om udlændingeområdet i Danmark. Mange danskere efterspørger det. Kære alle sammen, om en uge, der er stemmerne talt op. Så har danskerne valgt, og det er et afgørende valg for Danmark. Mellem nulvækst, så langt øjet rækker, og tvivlsomme skattelettelser, eller en sikker vej for Danmark, hvor vi hvert år investerer lidt mere i vores velfærd. Mellem et eksperiment, som stritter i alle retninger, eller en stabil økonomisk kurs, der skaber vækst og job. Mellem en ny omgang blokpolitik, eller at vi bliver endnu bedre til at samarbejde hen over midten. Og ja, danskerne skal vælge, om det er Lars Løkke Rasmussen, der skal være statsminister, eller det er mig. Valget er danskernes. Socialdemokraterne er igen parat til at tage ansvaret for Danmark, og det er nu, vi skal holde fast, blive på sporet og holde fast i det Danmark, vi kender. Kan I have et rigtig godt folkemøde. Og hvis ikke vi handler, så kommer vi til at bruge milliarder af kroner på at beskytte os mod oversvømmelser. Vores børn kommer til at vokse op på en jord, hvor der alt for mange steder ikke er muligt at dyrke fødevarer. Hvor drikkevandet er i fare, fordi der bliver pumpet kemikalier ned i det. Altså tænk sig, at der er nogen, der har givet tilladelse til, op i Nordjylland, at man kan pumpe kemikalier ned i vores drikkevand. Det er vanvittigt. Der er brug for handling nu. Vi skal udvise samfundssind over for de kommende generationer. Vi skal handle i fællesskab. Vi har kun én klode, vi skal behandle den ordentligt. Jeg vil slutte af med at sige, at fællesskabet, hvis vi sådan tænker over det, så ved vi det godt, fællesskabet er det, der har gjort Danmark stærkt. Det er noget af det, der gør, at vi lever frie liv. Jeg var i en tv-debat forleden, hvor ham Peter Christensen fra Venstre, I kender ham? Han kiggede sådan helt forarvet på mig, da jeg foreslog, at vi skulle ansætte nogle flere mennesker til at tage sig af vores ældre, og vi skulle sørge for, at der blev indført de der minimumsnormeringer i børnehaverne, sådan så at der ligesom er grænser for, hvor mange børn en enkelt voksen skal tage sig af. Han kiggede sådan helt forfærdet på mig, og så sagde han, Johanne, vil du virkelig gøre den offentlige sektor større? Kære Peter Christensen, det kan du tro, jeg vil. Fordi jeg mener ikke, at velfærd er et skældsord. Absolut ingen grund til at skamme sig over det fællesskab, som vi har brugt generationer på at opbygge. Der er absolut ingen grund til at skamme sig over at leve i et land, hvor man ikke skal have dankortet frem, hvis man skal til læge, og hvor man kan sende sine børn på universitetet, uanset om man er jurist eller rengøringsassistent. Der er grund til at være stolt. Velfærd er ikke et skældsord. Vi skal holde fast i at udvise vores samfundssind.
Vi skal sammen gøre det danske fællesskab stærkere. For kære venner, det er der, fremtiden ligger. Det er det, der er fremtid i. Rigtig godt folkemøde. Stort set bare kaster os ud i det, hvis de herrer vil begynde med at lægge ud. Hvis vi siger effektiviseringer i den offentlige sektor, hvor Anders befinder sig, versus den private, hvor Niels er. Hvordan ser du så på, hvordan effektiviserer man, Anders, når du ser på det fra politikernes synspunkt? Jeg har selv arbejdet i den offentlige, halvoffentlige sektor, inden at jeg kom i politik. Jeg arbejdede på en højskole, et kursuscenter, der hedder Kasperborg, for døve og hørehæmmede, hvor vores opgave var at hjælpe folk i arbejde. Og allerede der prøvede jeg at indføre det med at lave meget konkrete og specifikke mål, i stedet for alle mulige undermål. Som vi sagde, når vi havde sådan et hold, der kom ind på 20 døve eller hørehæmmede, så var vores mål at få 70% i arbejde. Bum. Og det var det, vi skulle måles på. Ikke på alt muligt andet, fordi det var egentlig det, vi fik vores penge for. Det var at hjælpe de her mennesker ind og få den livskvalitet, det var at få fodfæste. Så i stedet for at sige, at han er blevet lidt hyggeligere, han har fået lidt bedre humør, og i øvrigt så, og så videre, og så videre. Alt muligt, som man kan bruge som undskyldninger for, at man ikke lige nåede det sidste. Så målte vi på det, og ud af det kom det faktisk de andre ting af sig selv. Nemlig, at hvis man skulle have en til at lykkes på arbejdsmarkedet, så skulle man også have alle de andre elementer med. Men så blev det meget mere kig på det enkelte menneske, i stedet for at kigge på et skema, som man så bare kunne sige, nu har jeg gjort det, og jeg har snakket med ham en halv time. Ikke om noget, men jeg har bare snakket med ham en halv time, og så går hjem derfra. Kan man gøre det så i resten af den offentlige sektor? Det tror vi jo på. Og jeg vil godt slutte af her i den første runde med at give sådan et eksempel på, hvorfor at det er helt forkert at sige, jamen vi kan ikke gøre det bedre, og vi løber simpelthen så stærkt, så nu kan, hvis du kommer og siger, at vi skal hente 1% om året, så falder alting sammen. Hvis man nu tager sådan en helt konkret ting som en hofteoperation. Hvis I tænker tilbage på en hofteoperation for 20 år siden på et offentligt hospital, og så sammenligner med, hvordan det foregår i dag på et offentligt eller privat hospital, så er det jo helt sikkert, at i dag, i næsten alle tilfælde, så er det nærmest noget, der foregår inden for 24 timer, at du efter en forundersøgelse, så kommer du hjem, og så får du at vide, hvornår du skal komme, så ryger du ind, så bliver du lagt i bedøvelse, så bliver du opereret, og næsten inden der er gået 24 timer, så er du sådan set ude og forhåbentlig i gang med genoptræningen. Det er et helt anderledes effektivt forløb, end det var tidligere. Både fordi der er kommet ny teknologi, der er kommet ny viden, der er kommet alle mulige andre ting ind. Og det gælder jo på alle områder i den offentlige sektor. Det vi bare er kommet til at gøre, i stedet for at vi kaster olie ind i vores tandhjulssystem i den offentlige sektor, så er vi begyndt at kaste sand ind. Og det virker heller ikke i den offentlige sektor at gøre det. Og sandet består i, at vi, og det ved jeg, du vil snakke lidt mere om, er utrolig bange for dårlige historier, vi politikere. Og hver gang der kommer en dårlig historie, så tænker vi, den eneste måde, vi kan rette op på det på, det er at indføre en ny regel. Og indføre et nyt kontrolsystem. Og bede folk også om at redegøre for det, fordi så har vi ligesom vist handlekraft. På trods af, at det er på områder, vi ikke aner en dyt om. Jeg ved ikke, hvad det vil sige at være sygeplejerske, for jeg er ikke uddannet sygeplejerske. Jeg ved jo ikke, hvad det vil sige reelt set at være socialrådgiver, selvom jeg har været tæt på branchen. Men at sige, at det vi gjorde i slut 90'erne er det samme, man skal gøre i dag, det ville være helt absurd. Og nogle gange er det også sådan, at vi laver folkeskolereformer på. Ikke? Vi tænker, hvordan var det nu, da jeg gik i skole? Nå, så skal det se sådan her ud i dag. Nej, det skal den nok ikke, fordi vi er i en helt anden situation. Nye teknologier og sådan noget. Så det er den øvelse, som er så vanskelig, både at give folk en tryghed omkring, at der kommer, hvis man gør det her rigtigt, skaber ny innovation i den offentlige sektor, viser medarbejderen tillid osv., så kommer der ikke bare bedre resultater ud af det, men der kommer faktisk også en større arbejdsglæde ud af det. Der kommer lavere sygefravær ud af det. Men det er klart, at hvis vi bare gør det samme, som vi har gjort indtil nu, plus 10%, så kommer der kun møg ud af det. Det var det, jeg ville indlede med. Tak til Allinge, fordi vi må komme og invadere jeres dejlige by. Og tak til alle bornholmere for at tage sig flot imod os. Se, i år falder folkemødet så midt i en valgkamp. Jeg vil gerne rose statsministeren for at have udskrevet et folketingsvalg, der bliver holdt her om sommeren. Hvor er det dejligt. Solen skinner, og i sammenligning med det der med at stå pjask våde en efterårsdag eller en meget tidlig februardag, så er det her fantastisk. Folk er glade. Og derfor forstår jeg faktisk heller ikke, at statsministeren er så vred. Kig lidt mere op mod solen, og brug lidt mindre tid på at skælde ud på mig og Venstre. Men det må hun jo selv om.
Vi er i hvert fald i valgkamp. Og det er jo en valgkamp, som statsministeren fra start har gjort til et spørgsmål om, hvem der skal være statsminister i Danmark. Skal det være hende, eller skal det være mig? For mig handler valget om noget helt andet og meget vigtigere. Det handler om Danmarks fremtid. Det handler om, hvem der har det bedste bud på, hvordan Danmark bliver ved med at være det Danmark, vi alle sammen holder af. Og jeg rækker ud efter danskernes tillid, fordi jeg har en klar plan for, hvordan vi fører Danmark ind i fremtiden. Det er en plan for Danmark, der er lige så enkel, som den er vigtig. Vi skal flytte tusinder væk fra passiv forsørgelse og over i arbejde. Og vi skal flytte milliarder væk fra en overdreven udviklingsbistand og en fejlslagen udlændingepolitik og bruge pengene på danskernes velfærd. Det er sådan, vi sikrer Danmarks velstand for fremtiden. Det er sådan, vi sikrer Danmarks velfærd for fremtiden. For jo, det går da heldigvis lidt bedre i Danmark. Vi er, som det bliver udtrykt, på sporet. Det kan jeg fuldt ud bekræfte. Fordi det var jo spor, der blev lagt ud af VK-regeringen. Da vi tog de svære beslutninger, mens andre vendte ryggen til. Men vi er ikke i mål. Og det var ikke nemt at sige til danskerne, at vi skal pille ved efterlønnen og dagpengesystemet. Og der ikke er plads til en guldregn over landets kommuner. Det var ikke altid sjovt, men det var nødvendigt. Og jeg sagde tingene, som de var. Og jeg handlede derefter. Og sådan er det også i dag. Man skal stadig sige tingene, som de er. Og selvom det går lidt bedre, og det glæder jeg mig over, så er det til at få øje på en række udfordringer, som skal løses, hvis Danmark også for fremtiden skal være blandt de bedste og mest privilegerede lande i verden. Det er sådan set meget enkelt, for det er væksten, der er forudsætning for, at vi kan øge vores velstand. Og det er velstanden, der er forudsætning for, at vi kan udbygge den velfærd, vi alle holder så meget af. Ja, der er i dag næsten 800.000 danskere i den arbejdsdygtige alder, der modtager offentlig forsørgelse. Og det er uden danskere på SU. Det er jo en slags investering i fremtiden. Og det er uden folkepensionisterne. Det er jo en præmie for langtidstro tjeneste. Det er dem midt imellem. Det er dem midt imellem 800.000. Det er et højt tal. For hvert år bruger vi 170 milliarder kroner til danskere i den arbejdsdygtige alder på overførsel. Det er lige så meget, som vi bruger på sundhed, på brandvæsen, på politi, på domstole, fængsler og folkeskolen tilsammen. Det er mange penge. Det er rigtig mange penge. Men det er ikke kun et spørgsmål om penge. Det vigtigste er i virkeligheden værdien for den enkelte. At være en del af fællesskabet, som bidrager til vores allesammen samfund. At kunne forsørge sig selv og sin familie. Have kolleger. Være en del af et arbejdende fællesskab, hvor man deler sorger og glæder. Og hvor man udvikler sine kompetencer og bruger sin energi på at øge bidrag. Det er det, der er det vigtige. Og det er derfor, Venstre går til valg på, at vi skal have flere danskere i arbejde. Det er derfor, vi går til valg på, at det for fremtiden bedre skal kunne betale sig at arbejde. Det er derfor, at vi i Venstre er så optaget af at sænke skatten på små arbejdsindkomster. Og jeg forstår helt ærligt ikke, hvorfor Socialdemokraterne ikke kan unde den ganske almindelige danske arbejder noget mere til sig selv. Så vi går også til valg på, at vi skal have skabt flere danske private arbejdspladser. For det er de arbejdende danskere og virksomhederne med deres eksport, som tjener de penge, der er forudsætning for vores velstand og dermed vores velfærd. Vi skal værne om vores arbejdspladser. Og vi skal sikre, at der kommer nye til i hele Danmark. Det er derfor, vi skal forbedre virksomhedernes konkurrenceevne. Vi skal sænke skatter. Vi skal sænke afgifter. Vi skal rydde op i bøvl og bureaukrati. For virksomhederne skal først og fremmest koncentrere sig om at gøre det, de er sat i verden for, nemlig at producere varer, tjenesteydelser
der kan sælges, som kan tjene penge, som kan skabe velstand. For det er nu engang det, der gavner Danmark. Det er det, der gavner vores danske fællesskab. Og vi skal investere i vores sundhedsvæsen. Hvis man bliver syg, eller hvis en nær pårørende bliver syg, så skal man jo kunne føle sig tryg ved, at vi får den bedst mulige behandling. Et godt sundhedsvæsen med fri og lige adgang, det er og skal fortsat være en af grundpillerne i vores velfærdssamfund. Og det er derfor, vi skal turde prioritere velfærden. Det tør vi i Venstre. Og vi har fremlagt et sundhedsudspil, som skal sikre, at vores sundhedsvæsen bliver løftet op til et nyt niveau. Der er brug for en handlingsplan for ældre medicinske patienter. Der er brug for en kræftplan 4. Der er brug for, at vi sikrer alvorlige syge patienter en patientansvarlig læge, så man ikke bliver kastebold i et system. Der er brug for, at vi får fjernet de patienter, der trods løfter om det modsatte, fortsat ligger på vores hospitalsgang. Og vi skal give vores børn og vores unge den bedste start i livet. Og det er derfor, vi skal give folkeskolereformen et servicetjek. Rammerne for en bedre folkeskole er givet, men der er ting, som godt kan justeres. Og i Venstre har vi det altså sådan, at bare fordi man har taget en beslutning, så skal man altså ikke være anderledes indrettet, end man godt kan rette den til. Og vi skal sikre et bedre samspil mellem fritidsliv og skolegang. For selvfølgelig skal der være mulighed for at gå til spejder, gå til badminton, gå til fodbold. Selvfølgelig skal der være mulighed for, at børn får lov til at være børn. Og vi skal have styr på inklusionen. Det går for stærkt. Det er en flot ambition, men det går for stærkt. Og det betyder, at vi risikerer, at svage børn bliver tabt, og gode klasser bliver spoleret, hvis ikke vi får sat farten lidt ned, så alle kan følge med. Det er nødt til at være sådan, at skolen og lærerne og forældrene og eleverne kan følge med. Og vi skal sikre, at Danmark hænger sammen, menneskeligt og værdimæssigt. Og det er derfor, vi skal genvinde kontrollen over udlændingeområdet. Omkring 15.000 asylansøgere kom til sidste år. 4 gange så mange, som da jeg var statsminister. Det højeste antal i 15 år. Og bagefter kommer familiesammenføring. Og vi kan ganske enkelt ikke følge med. Vi kan ikke nå at integrere så mange i vores samfund. Så vi skal have tilstrømningen under kontrol. Og det er derfor, vi i Venstre siger, når SU er godt nok til vores danske unge, så er det også godt nok til mennesker i nød, vi gerne vil hjælpe midlertidigt i Danmark. Og det er derfor, det bliver den første opgave. Og det er derfor, det bliver den første opgave for en ny regering at hasteindkalde Folketinget, så vi kan få udlændingepolitikken på ret køl igen. Vi skal sikre, at Danmark hænger sammen. Menneskeligt, værdimæssigt, men jo også geografisk. Og derfor skal vi skabe udvikling, og vi skal skabe vækst i hele Danmark. Krisen har sluppet sit tag i Danmark, og det er godt. Men lige nu er det mest hovedstaden og udvalgte dele af Østjylland, der mærker, at det igen går fremad. Og i Venstre, der vil vi ikke acceptere, at Danmark deles op i to. En del med vækst og udvikling, en del med stilstand og afvikling. Det vil vi ikke acceptere. Det skal ikke være sådan, at bare fordi man kommer vest fra Roskilde, eller nord fra Randers, eller til Bornholm, så går tingene i stå. Danmark skal hænge sammen. Det er derfor, vi vil sikre, at Danmark, hele Danmark kommer med. Sikre, at alle egne af Danmark får mulighed for at realisere de idéer, som jo trives overalt, og som er gode, men som forhindres og bremses af rigide regler. Vi skal tage spændetrøjen af. Vi skal tage et opgør med planloven. Vi skal give kommunerne mulighed for at bestemme noget mere selv. Vi skal sikre bedre rammevilkår for landbruget, for fødevareklyngen, så de kan indfri det enorme potentiale, der er for at skabe tusindvis af nye arbejdspladser over hele Danmark. Mere eksport. Arbejdspladser til alle i alle uddannelseskategorier. Det er også derfor, vi skal genindføre boligjobordningen.
så den travle familie kan få en hånd til haven og til rengøringen, og så de små håndværksmestre, der driver deres virksomheder uden for København og Aarhus, hvor byggekranerne står, får nye ordre i bøgerne, og måske endda får råd til og mod til at tage en lærling mere ind på værkstedet. Så der er med andre ord nok at tage fat på, hvis Danmark fortsat skal være det Danmark, vi gerne ville kende. Vi har set udfordringerne i øjnene. Vi har været parate til at handle. Og efter valget på torsdag, der ligger der mange opgaver og venter. Og de opgaver kan ikke løses af den ene eller den anden. Eller af de 179 nyvalgte folketingsmedlemmer for den sags skyld. Det er udfordringer, som kræver, at alle tager et ansvar. Udfordringer, som kun kan løses på tværs af samfundet, af alle, der er klar til at tage ansvar. Og jeg ser særligt fem store udfordringer, som kræver, at nogle flere træder til og løfter ansvaret for at skabe fælles, holdbare løsninger. For det første er der brug for en fælles løsning, når det gælder om at få flere med i det arbejdende fællesskab. Det er et fælles ansvar at sikre, at vi ikke efterlader nogen på perronen, når toget kører afsted. Og det er et fælles ansvar at håndtere den økonomiske udfordring, der følger af, at så mange bliver forsørget af det offentlige, frem for at tjene sine penge selv. Det er en udfordring til arbejdsgiverne, det er en udfordring til lønmodtagerne, det er en udfordring til Christiansborg. For det andet er der brug for en fælles løsning, hvis vi skal sikre den vækst og velstand, der gør, at vi får råd til at udvikle og forbedre vores samfund. De høje danske omkostninger, det alt for omfattende bureaukrati, den gennemgribende regulering, fungerer som en bremse, både på erhvervslivets muligheder, men jo også i det dygtige arbejde, vores offentlige ansatte gerne vil udføre. Og det skal vi have gjort noget ved. Og det er en fælles udfordring for lønmodtagere, for arbejdsgivere, for os på Christiansborg. For det tredje er der brug for en fælles løsning i forhold til det pres, der er på vores arbejdsmarkedsmodel. Vores arbejdsmarkedsmodel udfordrer sig af udlændinge, som er villige til at arbejde til langt lavere lønninger og på langt dårligere vilkår, end hvad vi normalt betragter som ordentligt. Det bliver vi nødt til at se på. Og det er en udfordring for såvel lønmodtagere som arbejdsgivere og også på Christiansborg. For det fjerde er der brug for en fælles løsning, så vi sikrer, at ikke bare flere får en uddannelse, men at flere får den rigtige uddannelse. Vi har jo sat det mål, at vi skal uddanne flere og flere. Og det er godt, og det er vigtigt, og det når vi. Men nu skal vi sætte nye mål. Nu skal vi sætte det mål, at flere får den rigtige uddannelse. Både tidligt og senere i livet. Og for det femte er der brug for en fælles løsning, som tager hånd om fremtidens pensionister. For selvom vi i 90'erne lagde grundstenen til arbejdsmarkedspensioner, så flere af fremtidens pensionister kan se frem til et godt otium, de har selv sparet op til det, så kan det fortsat for nogen ikke betale sig at spare op. Og det betyder, at de ender uden nogen ordentlig opsparing til deres seniorliv. Og det gælder især dem, som gennem livet ryger ind og ud af arbejdsmarkedet, står på kanten af det og kigger ind. Og det gælder de lavest lønnede i vores samfund. Og det går ikke. Vi skal tage ansvar for at sikre, at vi ikke skaber et fremtidens proletariat af pensionister, som ikke fik sparet ordentligt op. Så det er fem områder, hvor der er behov for brede, fælles, holdbare løsninger. Det er en udfordring for lønmodtagerne. Det er en udfordring for arbejdsgiverne. Det er en udfordring for os på Christiansborg.